16 år gammel. Ligesom andre unge bruger Line meget de sociale medier. Line har umiddelbart ingen selvværdsproblemer. Poster derfor gerne billeder af sig selv. Men i dag får Line negative og ubehagelige kommentarer på sit billede. De negative kommentarer på hendes krop sætter tanker i gang hos Line. Hun bliver usikker og begynder at tvivle på sig selv og sin krop. Hun er ikke længere tilfreds. En dag efter idræt går det op for hende, hun heller ikke har lyst til at vise sin krop til andre. Center for Ungdomsstudier har lavet en undersøgelse, der viser, at 50% af 1.300 adspurgte unge mellem 13 og 16 år ikke bryder sig om at bade sammen med andre. Line er blevet så usikker, at hun nu har mistet lysten til at spise fuldstændig. Hun er tæt på at ende ud i en spiseforstyrrelse. Line er blot en af de mange eksempler. Spiseforstyrrelser er mest udbredt blandt unge kvinder. Det anslås, at ca. 35.000 mennesker er ramt af enten anoreksi eller bulimi. Selvom man gerne vil, kan man ikke undgå at blive påvirket.